Klokkedal skov, som står i her, er et stykke rigtig, rigtig gammel skov. Blandt fordi det ligger på skrænterne ned til Klokkedal Å. Det betyder, at man ikke rigtig har kunne dyrke det, så derfor så har det ja, faktisk altid, kan man sige, været skov. Åen kommer op fra Dallerup Sø, afvander den og løber gennem en fin kløft hele vejen ud til fjorden. Og fordi der er så stort fald på den, så har der ligget nogle vandmøller under Boller Slot, de fleste af dem. Og en af dem ligger her nu. Boller vandmølle lige hernede bag ved mig. Stadigvæk fungerende med et møllehjul og en flot stor møllesø, man kan se, når man går en tur ind i skoven. Rigtig smuk gammel bygning i bindingsværk og rød. Ligger dejligt herinde midt i skoven under de store bøger og egetræer, som dominerer på skrænterne. Virkelig en tur værd. Man kommer gennem noget kuperet terræn, får motioneret lidt. Og også noget, som er meget populært både ved almindelige skovtursgængere og motionister. Super, super tur, og så ganske tæt på midten af Horsens by.